Fanø Boldklub henvender sig til alle, der gerne vil spille fodbold. Hej, jeg hedder Nina, og jeg er en del af Fanø Boldklub. Det handler om at komme og spille fodbold og være gode kammerater og dyrke det fællesskab, der er omkring holdsporten. Det er ligegyldigt, hvor gammel man er eller hvor ung man er, så kan man være med her. Og man kan også være frivillig og hjælpe inde i kiosken. Vi forsøger at have åbent til alle kampe. Vi har fået den her foreningsbus, og den er mega vigtig for os, fordi at vi bruger den til at komme ud og spille kampe med børnene og med de voksne. Og det er bare kæmpe win for os. Jamen, fodbold er jo en holdsport, og det betyder, at vi vægter det sociale rigtig højt. Ja, så vi ser det jo ved, at man hygger i omklædningsrummet efter kampen, eller at man går ind og mødes inde i klubhuset til en øl eller en sodavand. Altså det at være sammen på et hold, det giver bare virkelig god energi og glæde, og vi har et super fællesskab.